Så skal vi have fat i dem. De to kombattanter. Og vi skal finde ud af, hvem der bliver MC's Fight Night Champ 2004. Og i det tilfælde, der vil jeg meget gerne have lov til at se i det røde hjørne en af de store overraskelser i år. Mine damer og herrer, så godt imod Kaiser A! Yes, sir. Hele salen op og stå. Det bliver hot, det her. 4.000 hænder i luften. Det blå hjørne. Væk. Der er ingen hard feelings. Gammel knæ er glemt. Det er godt at se. Velkommen i Heksekæden. Der er jo lige en ting. At før vi kommer i gang med finalen, så skal vi have uddelt årets Punchline Award, som går til den linje, eller det rap, som vi har et panel siddende heroppe, at de synes var det bedste. Og i år går det til Kaiser A for linjen mod PDB i semifinalen, hvor han sagde, jo fuck det, du er alligevel bare et udskud, står her på hjemmebane og bliver alligevel buet ud. Lav noget op for Kaiser A! Jo man, du er fucking udskud, du var på hjemmebane, men blev alligevel buet ud. Så jo man, jeg vil ikke have at se. Vi skal finde ud af, hvem der går hjem med den her ring blandt de andre præmier, vi også har. Så lad os få slået mønten og se en gang. Det bliver i det blå hjørne, og det er Mikkel. Så Mikkel, lad mig finde dig dit emne. Dit emne er, den har vi haft før. Meget godt sorteret. Doping. Så er vi doping. Kan du sige, Bjarne Riis? Ja. Du har et minut, så se at komme i gang. Ja. Yo, Mikkel sender denne her fucking one-time rekord. Jeg tager titlen som fuck din Punchline Award. Yo, for med forhåbning til min åbning vil du ikke engang kunne tage mig uden fucking doping. Yo, så det kan du se nu med sindsro til min intro. Kommer jeg med din demo, mens du er på EPO. Yo, så du får tæske nogen, du tager lidt EPO og burde nok også tage noget fucking væksthormon. Yo, så det er for sygt det nytter. Du tager EPO, selvom du ikke engang er fucking cykelrytter. Yo, så tag den en gang op, du er for langsomt. Jeg skal høre fra dig, som var jeg Lance Armstrong. Jo, så du bliver fucking pulet. Mikkel tager Tour de France på en trehjulet. Jo, så det var sygt det pis. Han kunne ikke engang komme over fucking Alpe d'Huez. Jo, så jeg fører den stil. Du kunne ikke vinde Tour de France, som så du kører i bil. Jo, mens Mikkel stod hvor han har fucking ren EPO i sin motherfucking blod over. Jo, så det bliver en fucking hård dag. Og EPO er alt, hvad dit blod består af. Jo, så det er dobbelt så træk. Uden EPO var du motherfucking ikke kommet så langt. Ja, tak til Mikkel. Kaiser A. Dit sidste emne med dette års Fight Night er kongehuset. Altså kongehuset, som i Frederik og Mary blandt andre. Yo, jeg er en syg ting. Du stod der og rappede om cykling. Yo, jeg er på G-so. Fight Night er et bjerg. Hvad fuck vil du sige så? Det er respekt du skal give så. Vi er syg. Fight Night er et bjerg, og du er Jesper Skibby. Så yo man, du ved jeg tager dig. Yeah man, Kaiser er en fucking harder. Og yo man, jeg leverer suset. Jeg skal til at stå og rap om kongehuset. Og yo man, du er ikke så sej. Og din pik er så lille, man skulle tro du var prins Nikolaj. Yo man, jeg tager dig. Fordi det er stil, jeg har kvej. Yo, jeg er Sight Night man, det er Fight Night man. Du skal fuck tilbage til Thailand. Fuck det, hvad fuck skal jeg sige? Mit navn det er Mr. Double G. Yo man, jeg hader monarkiet. Og jeg er ikke typen som strømte et slader til politiet. Yo, jeg er ikke blid. Yo, jeg giver ikke en fucking skid. Yo, Mikkel, du er et pigebarn. Yo, du sang strøm, og jeg smadrer også om nieren. Og det er ikke fordi jeg tager et party. Men alle ved
Mikkel, så skal du sætte for byde igen, hvor det skal være nu. Yo, Mikkel, vinder det her, alle siger han styrer. Jeg holder ikke engang kæft, når nieren ryger. Yo, mens du er fucking loser. Du kunne ikke engang være i fucking kongehuset, godt beruset. Yo, du er fucking retarderet. Du er så grim, at du blev bortadopteret. Yo, og du er engang for langsommelig. Fuck kongehuset, du er engang fucking kongelig. Yo, så du kan stresse dig hjem. Og fuck kongehuset, Mikkel er den præsident. Yo, så jeg tager dig øjeblikkeligt ud. Det er måske dig, der er kejser, men Mikkel er Gud. Jo, dit lort er ikke så nice som mit. Så jeg skærer dig op med et kejsersnit. Jo, så kan du fucking lave det job. Og Mikkel han skærer din fucking mave op. Jo, så du skal ikke fuck med Gud. Du går der og ser lidt fucking bekymret ud. Jo, du står der med et let flow. Da det var dig, der rappede, synes jeg, du stod fucking tæt på. Jo, din fucking store nar. Du stod så tæt på, fordi du prøvede på at score mig. Ja, tak til Mikkel. Kajsa, du har også nummer 2. Så skal der altså skyldes med store. Yo, check it, man. Ey yo, du er langsom pige. Mr. Mikkel, du stod og sagde, du var guddommelig. Men du må fucking have det trist. Og hvis du var Gud, var 80% herinde ateister. Yo man, fuck om din mor så mig. Du siger du er Gud, jeg ved at du ikke tror på mig. Så du kan glemme det. Ey yo, jeg røg pinden for det første testamente. Check det, jeg er god bedst. Jeg ned med religion, giver den op for Moses. Og jo, jeg har de vilde lyster. Jeg splitter i vandet, og jeg splitter benene på hans lille søster. Så jo man, hvad fuck skulle jeg sige? Mr. Kajsa, han går i krig. Jeg er den bedste, ja, du ved, jeg tæsker dig. Du er ikke Jesus, men jeg korsfester dig. Så jo man, jeg klynger dig op. Mikkel, du ved, jeg fucker din krop. Hey yo, du er bare et mærlæs. Du er rød i hovedet. Hvad så der, Mikkel Jordbærfjæs? Hvad fuck skal jeg sige? Hey yo, det er respekt, I skal give. Og lav noget larm, folks. Ja, tak, Kajsa. Mikkel, tredje og sidste runde. Jo, mens Mikkel går ud og popper blod. Kan ikke holde sig i ro, den fjols han hopper rundt. Jo, hvad sker der, motherfucker, du går ned? Og det er din fed røv, der hænder på korset. Jo, mens Mikkel taler i tonen, og du står og plapper løs som fucking religion. Jo, mens Mikkel han tager sejren, mens jeg smækker dig, som var jeg fucking kind. Jo, så jeg nakker dig, kan du erkende det. Du ved ikke en skid om det første testamente. Mens Mikkel er den syge her. Fuck Kajsa af, det er Kajsans nye klæder. Ja, så du tror det er fucking nøgen. Og snart dig, du folder fucking nøgen, for det er løgn. Hvis du tror du slår mig, motherfucker, du er op mod mig, du er ikke så fucking hård, nej. Jeg kan banke ham til den arrangement. Jeg ved, de kæreste, det er ham, den lang. Jo, og det siger jeg blandt andet. Mens du kan smutte tilbage til fastlandet. Jo, for Mikkel han er syre der. Det er skyr København, det er fucking mig, der styrer her. Jo, så kan du råbe og skrige så lidt for den tuppe forbi. Kun jeg kan sige, Mikkel han er den dummeste, og du er kun en pige. Så alle jeg skal bare motherfucking råbe og skrige. Ja, tak til Mikkel. Kajsa, tredje og sidste. Fuck om du var lam dengang. Hey yo, du står, det er så ham den lang. Det er som mine venner og siger de går ned. Hvad så der du stinker og sved? Hey yo, du siger mine venner de går ned. Du kan sutte den fed, jeg har allerede taget på. Så yo man, jeg er her slammer. Kajsa, jeg giver ikke en fuck for dine venner. Hey yo, du kan stand up. Så kan der PB gå ind på Kajsans fucking fanclub. Men jeg har vundet, jeg vil skide på dig. Hey yo man, din kælling vil op og ride på mig. Hey yo, du kan vente man. Jeg så din semifinal, og jeg er Kim Jensens fan. Så yo, jeg elsker dig Kim. Kajsa, han har de fly rim. Og jo, du ved, jeg er syg mand. Kim Jensen, jeg elsker dig, fordi du er fra Jylland. Og jo, det er mig der til. Jeg er nede med Kim Jensen, men din mor arbejder på en China grill. Og jo, jeg står og hopper. Hey yo, Mikkel, hvad så der? Din stil stinker og bræk. Jeg så sidste år, du skal være tudefjæls 2 år i træk. Hey yo, jeg tager dig ud her. Fra kanonen. God damn. Det er så her, hugte. Shit, man. Det er fucking den bedste finale, jeg kan huske i rigtig, rigtig lang tid. Ja. Publikum har bestemt sig.
Nej. Lad os se dommerne. Lad os høre, hvad dommerne siger. Det her, det er super spændende. Og det er 3 runder, der skal vindes. Så vær venlig, hvis I er uenige. Lad være med at kaste noget herop. Mikkel, vandt du den her? Det sagde du gjorde. Kaiser A, mener du vandt den her? Igen skal vi godt mærke, at publikum har bestemt sig. Kaiser A er helt sikkert favorit i salen. Alle folk er oppe at stå nu. Lad os se en gang. Dommerstemmerne er på vej op. Mine damer og herrer. Skal vi have en lille vivl her? Ja, det er sindssygt. Vi skal have en stor, hvis du spørger mig. Vinder er MC's Fight Night 2004 er Kaiser! Kaiser A. 18 år fra Skanderborg. Ingen havde rigtig regnet med det. Nu ligger han på gulvet. Og Det er fuldt fortjent. det er altså ikke billedligt, at han ligger ned. Nu er han på behørigvis op og stå igen. All Champ MC's Fight Night 2004. Kaiser A. 18 år fra Skanderborg. Fuldt fortjent, synes du. Hvad siger du? Jeg siger også, det er fuldt fortjent. Jeg står her med Kaiser A, og som vi kan se, så er han godt omvejlet. Vinder af Fight Night 2004. Hvad er din umiddelbare reaktion? Ingenting, altså det... Jeg kan ikke fatte noget som helst, altså... Jeg har lige taget de 2 favoritter, Miguel og PDB-træk, plus stationlyden, plus jeg slog jøden, og jeg slog rock. Det er bare for vildt, altså. Jeg kan slet ikke fatte det. Jeg fatter det i morgen, altså. Hvad tror du gjorde forskellen? Jeg aner det ikke. Altså, jeg gik bare op og kickede the shit, og det er første gang til en freestyle-konkurrence, hvor sådan, jeg bare havde den indstilling, at jeg bare skulle nyde det. Det tror jeg fandme hjælp, altså. Jeg var ikke så anstrengt egentlig. Ved du hvad? Du ligner en, der godt kunne trænge til en af alle de is, du har vundet. Held og lykke. Ha' en god aften. Tusind tak. Tusind tak, Danmark.